Jamen, velkommen til dig, Bente Holm Skov, som jo har Skov Consult, og udover det, så er du også facilitator for netværket for forretningsledelse. Ja, og det tak. Ved du lige vil også sige lidt mere om. Ja, det vil jeg nemlig. Og så har du en masse andet på hjertet. Ja. Så jeg vil ikke gøre så meget andet end at sige ordet er dit, og god fornøjelse derude. Tak. Ja, men det er korrekt. Jeg er også facilitator for, og nu prøver jeg så lige her, det duer så ikke. Jeg skal bare trykke en gang. Okay, sådan. Jamen, jeg er også facilitator for det netværk, der hedder Netværk for Forandringsledelse, og det vil jeg da godt benytte lejligheden til at gøre lidt reklame for. Det er et netværk, der har fungeret i adskillige år, og der mødes vi 4 gange om året, nogle timer, og der har vi forskellige emner op. Dels kan deltagerne medbringe en case, som vi så kan diskutere i netværket, som kan bruge hinandens erfaringer og viden, og dels så har vi forskellige indlægsholdere, som vi planlægger et år frem. Så sidste år brugte vi tid på at få gennemgået forskellige forandringstilgange, og i år har vi hørt forskellige cases fra forskellige virksomheder, og næste gang vi mødes her i jul, skal vi i gang med at planlægge 2019. Så jeg vil absolut gøre det reklame for netværket. I er meget velkommen. Vi vil gerne have flere medlemmer, og I kan læse mere om det på Dansk IT's hjemmeside. I dag skal jeg sige lidt om stress i forandringsprojekter. Jeg tror, at de fleste af os jo selv oplever på vores arbejdsliv, at det der med forandringer, der sker flere og flere forandringer. Og det går hurtigere og hurtigere. Det kan være teknologi, eller det kan være ny strategi, eller nye processer, eller alt muligt andet, sammenlægning og outsourcinger. Så man kan sige, at forandringer er ligesom et vilkår, hvis man er medarbejder på arbejdsmarkedet. Og det er selvfølgelig stressende, når der sker forandringer. Og måden, man håndterer det på, er selvfølgelig forskellig fra person til person, og der kan være forskellige følelser. Men der er faktisk nogle ting, man kan gøre som forandringsleder, for at forsøge at forebygge, eller i hvert fald minimere stressen så meget som muligt. Og det tror jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Fordi ellers så bliver medarbejderne i organisationerne nærmest slidt op, ligesom sådan nogle dyre selvkaniner, hvor batterierne løber ud, fordi det er begrænset, hvor mange forandringer vi sådan kan håndtere i stræk, og vi har også forandringer i privatlivet, så det er rigtig, rigtig vigtigt som forandringsleder at kigge på, hvad kan jeg egentlig gøre for i situationen i det her specifikke projekt for at gøre. Så det, jeg vil gennemgå i dag, det er lidt omkring stress generelt, noget om stress og forandringer. Så vil jeg snakke lidt om modstand, og hvad modstand er udtryk for, og hvad det ikke er udtryk for. Og så vil jeg snakke helt lidt omkring indflydelse og involvering, og så det der med, at det er vigtigt at give medarbejderne mulighed for at komme med input. Og endelig så vil jeg gennemgå en række værktøjer, som jeg håber, I så vil tage ud i jeres forandringsprojekter og afprøve. Og det er selvfølgelig ikke det hele, man skal gøre hver gang, men der kan være dele, man kan sige, det gør vi den her gang, og næste gang gør vi noget andet. Men det der med forandringer på arbejdspladsen, det er jo blevet et vilkår. Det er simpelthen et grundvilkår, når man er ansat, uanset om man er leder eller medarbejder. Og der er jo mange, mange forskellige typer forandringer. Jeg har prøvet at liste nogle af dem her. Vi kan ikke undgå forandringer, men vi kan som ledere vælge, hvordan vi indfører dem. Og hvis vi kigger lidt på det der med stress og årsager til stress, så vil jeg sige, at stress er en reaktion på ydre pres, hvor at den enkeltes coping-strategier ikke længere står mål med det pres, der er. Så de der coping-strategier, handlingsstrategier, dur ikke længere. Og arbejdsbetinget stress, det opstår, når kravene fra arbejdsmiljøet overstiger arbejdstagerens evne til at opfylde eller overskue de mange opgaver eller det pres, der er. Så kan man spørge, jamen, er stress altid arbejdsbetinget? Det er det selvfølgelig ikke. Medarbejdere og ledere lever et normalt liv og bliver skilt, der har udfordringer på forskellige vis og oplever sygdom og alt muligt. Men man kan sige, det har ofte det hænger ofte sammen med, hvordan vi som ledere så håndterer den der situation. Og er man stresset på grund af faktorer i privatlivet, så vil det næsten altid påvirke arbejdspladsen. Og det vil sige, at vi som ledere altså jo har en pligt til at håndtere det.
Der er rigtig, rigtig mange danskere, der hvert år får stress og bliver rigtig, rigtig syge af det. Og der er faktisk også mennesker, der dør af stress, fordi at der bliver sat ind så sent, som der gør. Men det aller værste er næsten, at, at mange steder har man sådan set stor forståelse for, at mennesker oplever stress, og de bliver sygemeldt, og så forsøger vi at få dem tilbage på arbejdspladsen. Men når de så kommer tilbage, så er der i virkeligheden ikke noget, der er ændret, og vi får ikke rigtig hjulpet dem med at håndtere det pres, der er på en anden måde. Og man kan sige, at det er en ledelsesopgave. Og det er sådan, at i 95%, der er lavet nogle undersøgelser for nylig, det ved jeg, 95% af tilfældene, så er dårlig ledelse faktisk en medvirkende til, årsag til, at stressen ikke går væk, eller stressen forværres, sådan så vedkommende til sidst må forlade arbejdspladsen. Og det er jo tankevækkende, fordi der sidder mange gode og velmenende ledere derude, der meget gerne vil. Men jeg tror, at problemet er ofte, at vi ikke går ind i det. Vi ser det som et personligt problem. Det kan godt være, at vi har en stresspolitik, og vi kan sende folk til psykologer eller coaches. Men vi går ikke ind i det daglige og arbejder med det som en del af vores ledelsesopgave. Og det er noget af det, jeg vil tale om i dag. Der er også lavet en svensk undersøgelse, der faktisk viser, at, at medarbejdere, der giver udtryk for, at de har en dårlig nærmeste leder, i langt højere grad oplever stress og stressrelateret sygdom på arbejdspladsen, og det er jo tankevækkende. Så som mellemledere har vi altså et rigtig stort ansvar, men også en rigtig stor mulighed for at gøre noget ved det her. Og det gælder så også projektledere og andre forandringsledere. Når vi gennemgår forandringer, så gennemgår vi sådan en forandringsrejse. Og man kan sige, at det der ofte sker, hvis for eksempel det bliver meldt ud, at nu skal vi lægge sammen, eller vi skal outsources, eller vi skal have et nyt system, så kan der opstå sådan noget handlingslammelse og noget fornægtelse. Det kan ikke være rigtigt. Hvilken farve piller har de spist op i topledelsen? De må da tage fejl. Det kan ikke være rigtigt. Vi må have hørt forkert. Det er nogle andre, det drejer sig om. Den her kurve, den er individuel, og rejsen tager forskellig tid. Men det er også vigtigt at forstå, at for nogle mennesker kan forandringer opleves som rigtig truende. Det kan være, at medarbejderen kan blive bange for, hvad betyder det her nye system, kan jeg finde ud af det. Det kan være, at de ser det som, at de mister position, eller status, eller indflydelse. Og der er også rigtig mange medarbejdere, der har rigtig gode, kritiske spørgsmål til kerneopgaven, er oprigtigt bekymret for kerneopgaven, og om ledelsen nu har husket det med kunderne. Så derfor kan man ikke gå ud fra, at modstand nødvendigvis er udtryk for, at man ikke vil. Det kan lige så godt være udtryk for bekymring for kerneopgaven og for kunden, og det er jo vigtigt. Rejsen tager forskellig tid, og vi skal igennem nogle af de her følelser, inden vi kan begynde at søge efter ny mening og acceptere den nye virkelighed og komme videre. Og noget af det, der er aller vigtigst i forbindelse med forandringsprojekter, det er jo, at vi gør den her usikkerhedsfase så kort som muligt, og vi er meget præcise om, hvad vi kommunikerer ud. Og at vi også kommunikerer, hvad vi ikke kan kommunikere, fordi det er ikke taget beslutning om det endnu. Og så er det selvfølgelig også meget vigtigt, noget af det, jeg vil tale om i dag, at vi lægger en strategi for, hvor vil vi give mulighed for involvering, og i hvilken grad kan medarbejdere og ledere blive involveret. Og det kommer jeg tilbage til. Når man snakker stress, så snakker man også om noget, der hedder stressorer. Altså det er dem, som trigger den der følelse af stress. Og vores reaktion og oplevelse af stress handler i høj grad om forventningen til situationen og til os selv. Og især i IT-industrien, der er der jo rigtig mange medarbejdere, der allerede har gennemlevet mange forandringer, som er blevet sammenlagt, eller outsourced, eller flyttet et andet sted hen, eller nye systemer, eller nye teknologier. Og hvis den akkumulerede sum af erfaringer med forandringer er negativ, ja, så er det det, vedkommende har med i bagagen. Heldigvis er der også rigtig mange, der har med i bagagen, at de har nogle positive erfaringer. At det er ikke et modkørende tog, at der faktisk er lys
for enden af tunnelen. Men man skal bare være opmærksom på, at når vi snakker forandringer, så er det oftest ikke kun den igangværende forandring, vi snakker om, men det er i lige så høj grad fortidens forandringer, som vi taler om. En uventet begivenhed, og det tror jeg mange af os har prøvet, det kan være et forsinket fly, og det er det, man kalder en stressår. Og det kan altså være, det kan også være tanker og bekymringer, som sættes i gang i forbindelse med forandringer. Men vi kender alle sammen situationen. Vi står der, og vi skal nå et fly i Frankfurt, og vi skal ud af Kastrup, og flyet er forsinket. Og efterhånden som tiden går, så kommer der forskellige meldinger, så er det en eller anden lille ventil, der skal skiftes, og så kan de ikke lige få fat i noget groundpersonel, der kan reparere det, og der kommer så modstridende, og man ved ikke rigtig, skal vi være glade for, at de har grounded flyet, eller skal vi være stresset over, at nu er risiko for, at vi ikke når det fly, vi skal i Frankfurt, når vi skal videre til vores endelige destination. Og når vi kigger rundt på de andre passagerer omkring os, så kan vi se, at nogle har sat sig til at spise en sandwich og læse. Andre er begyndt at småskændes indbyrdes. Og man kan se op ved personalets skranke, at der står nogle meget ophidsede mennesker. Og på et tidspunkt kommer vi dertil, hvor vi måske siger, nej, nu må jeg altså selv op og høre, hvad er forventningen til, hvornår vi kommer i luften. Og jeg må også lige gøre opmærksom på, at jeg har det her fly, jeg skal nå i Frankfurt. Og på vej derop, så kan vi se, hvordan personalet ser mere og mere bekymret ud. Og der står nogle højlydt utilfredse passagerer deroppe og brokker sig og skælder ud. Og alle de her ting påvirker os. Og så er det sådan, at lige det er vores tur til at tale med personalet om beskranken, så kommer meldingen, at nu er SK 22817 klar til afgang til Frankfurt. Men hele den der rejse, vi har været igennem, svarer i høj grad til sådan en forandringssituation med alle de følelser, som det har iværksat eller igangsat hos os selv, men også de følelser, der er igangsat hos de andre passagerer. Nogle af de der tanker, vi kan få i forbindelse med forandringer, det kan jo være utryghed, altså tør vi overhovedet gå ombord på det her fly, når det er blevet repareret, eller hvad det er. Det kan også være manglende information. Nu har dameskranken tre gange sagt, at der bliver arbejdet på det, ikke? Men hvad er det lige, der bliver arbejdet på? Og selvom hun måske ikke kan give os yderligere information, så sidder vi og har virkelig behov for, at hun siger, jamen vi er i luften 10 minutter over, eller og vi kan godt nå alle fly. Så nogle gange, og sådan er det også i forandringssituationer, så kan man som ledelse ikke give de informationer, medarbejderne meget gerne vil høre. Og så må man i tale sætte det. Det kan også være fordi, at forandringen stadig kommer flere spørgsmål end svar. Det kan synes uoverskueligt, hvordan skal vi overhovedet komme derhen. Det kan være usikkerhed om, hvad den kommer til at betyde i hverdagen. Det kan være tvivl på egne evner og så meget andet. Så jeg har prøvet at lave en lille poll nu, som vi kørte hjem et øjeblik, og det handler i virkeligheden om, at de fleste af jer, der sidder med på webinaret, jo selv har været igennem nogle forandringer de senere år. Så vi kunne godt tænke os at høre lidt om, i hvilket omfang, at I har følt jer stress i forbindelse med arbejdsmæssige forandringer inden for de sidste 2 år. Yes, og den kommer faktisk op her. Så nu har I mulighed for at svare, og vi giver lige et minut tid til lige at svare på den, eller måske bare 30 sekunder. Yes, der mangler måske lige. Og så lukker vi den her. Og så offentliggør jeg lige det resultat her, altså i hvilket omfang har du selv følt dig stresset i forbindelse med arbejdsmæssige forandringer inden for de sidste 5 år? Og der er 33%, der svarer ofte, og så er der 67%, der svarer under tiden. Ja, og det viser jo noget om, at vi alle sammen kender til situationen. Vi har prøvet det. Jeg tror, mange mennesker i IT-branchen kan efterhånden være sådan lidt slidt på det og har prøvet det så mange gange, så det kan nogle gange ordentligt være svært at tage det alvorligt, når der kommer en chef og siger, nu skal vi lave en ny forandring.
Og det er jo også fordi, man kan godt have sådan en kollektiv erfaring med, ja, at de snakker om forandring, og der sker ikke noget, tingene bliver ved med at være, som de altid. Men jeg synes, resultatet siger noget om, at vi bliver påvirket som mennesker. Når vi bliver påvirket i vores arbejdsliv, så påvirker det selvfølgelig også vores private liv, og det påvirker også vores helbred. Og det er noget, man skal tage alvorligt. Det der med stress, det fungerer på den måde, at... Det fungerer på den måde, at vi har de der to, det parasympatiske system og det sympatiske system i vores nervesystem. Og det parasympatiske system, det er det, der gør, at vores hjerte slår langsomt og roligt, og pulsen kører, som den skal, og vores mave og vores indvolde fungerer, tarmsystemet fungerer, som det skal. Det sympatiske system, det er det, vi bruger, hvis vi kommer i fare. Og det er der, vi bliver enormt fokuseret, og hjerte og puls begynder at slå hurtigere, blodet ruller hurtigere, lungerne øger iltindtagelsen, og hele det der tarmsystem, det går på nedsat funktionalitet, fordi al energi skal ud i den der kampsituation. Så man kan sige, at det er i virkeligheden lidt ligesom en speeder, det er det sympatiske system, og en bremse, som er det parasympatiske system. Og når man oplever stress, så bliver der trykket hele tiden på begge pedaler. Og så kommer man jo ingen vegne, ligesom hvis man sad i en bil, man kommer ingen vegne, for det modarbejder hinanden. Og det kan vi som mennesker kun holde til et vist stykke tid. Og det er derfor, at stress simpelthen også kan gå ud over kroppen, fordi det ene system modarbejder det andet, og vi kommer aldrig i den der ro, som det parasympatiske system skal sørge for os. Så tror jeg også godt, at vi kan være enige om, at hvis pres kan være meget sundt, det er det pres, som skuespilleren oplever, lige inden han eller hun går på scenen til forestillingen, eller det kan være det, hvis vi skal stå og holde et oplæg, så lige inden kan vi svede lidt, pulsen kan komme lidt op, der kan komme lidt adrenalinproduktion, men alt sammen inden for sådan et kontrollabelt niveau. Og man kan sige, så et vist pres er faktisk medvirkende til at øge performance. Men kun til et vist niveau. Fordi hvis presset bliver ved, eller det stiger ud over det der lidt balanceret, så nedsættes vores performance faktisk. Og det hænger sammen med de kognitive processer, som ligger bag det her. Og det er det, man kan se på den her tegning. Man kan sige, der sker i praksis det, at der opstår en situation, og vi reagerer på den. Vi oplever situationen. Vi har nogle erfaringer, der fortæller os, om det her er farligt, eller det i virkeligheden kunne være rigtig spændende. Og så går systemet i gang, så går nervesystemet i gang, adrenalin produceres, hjertet banker hurtigere. Hvis vi så har nogle gode coping-mekanismer, altså nogle passende handlingsstrategier, og vi har erfaring og læring med i vores hjerne fra vores hidtidige liv og tidligere erfaringer, så ender vi med, jeg kan godt klare det her. Det er ikke så slemt, det her skal vi nok fikse. Det kan jeg sagtens finde ud af. Men hvis det ikke er i orden, eller vi har for mange dårlige erfaringer, eller vores selvværd er skidt, eller vores copingstrategier ikke er adekvate, ja, så opstår der den her belastning, som sker, når vi trykker på begge pedaler samtidig. Og så får man den her, jeg klarer det ikke, jeg kan ikke holde det ud. Jeg er lige i øjeblikket i nogle virksomheder, der skal sammenlægges, og det er meget, meget tydeligt at se forskel på de medarbejdere, der kan det ene eller det andet. Og lige her torsdag var jeg til et møde i personalgruppen, hvor der var nogen, der var meget oprørte, og det var faktisk svært helt at gennemskue over præcis, hvad det var, de var oprørte over. De var bare frustrerede, og når man er frustreret, så leder man efter en krog, man kan hænge sin frustration op på. Og tit og ofte, så bliver den krog så den lokale leder. Og det er en del af ledelsesopgaven. Det må man rumme, det må man bære, og så må man komme og snakke med sådan nogen så meget om det. Men medarbejderne leder efter en krog, de kan hænge det op på, uden at man skal tage det personligt. Og så var der også en medarbejder, der blev ved med at sidde og sige, jamen jeg synes, det bliver så spændende, og jeg glæder mig sådan, og jeg kan slet ikke vente til at komme i gang med alt det nye.
Og det er jo super, super vigtigt i den situation, at man giver plads til det, og at man arbejder med medarbejderne om, at de er forskellige steder i forandringsrejsen, og de skal passe på ikke at pådutte deres egne følelser på de andre. Og det er okay, at nogen har nogle andre reaktioner end en selv. Så det er en vigtig del af ledelsesopgaven at snakke om den her forandringskurve, italesætte det, finde ud af, hvem er det, der har nogle bekymringer, hvad går de bekymringer på, er det valide bekymringer, eller er det urealistiske bekymringer. Der har jeg også nogle værktøjer, jeg vil vise jer om lidt, til hvordan man kan italesætte det. Men det er altså den her kognitive proces, der sker. Noget af det, der er interessant, når vi snakker stress, det er at finde ud af, hvad er det så, der gør eller bevirker, at vi kan føle os stresset i forbindelse med forandringer. Og der har vi også lavet en lille poll, som vi lige gennemfører nu. Yes, og jeg har allerede lyd på, kan jeg se. Jeg zoomer lige ud, så jeg også er med på billedet. Og sådan her. Yes, og så vil jeg så starte den. Og den kommer her. Hvad er det især, der er bevirket, at du har følt dig stresset i forbindelse med forandringerne? Og der har vi så en række svarmuligheder, og du kan så vælge flere. Vi giver lige tid til at svare på dem og læse dem også, ikke mindst. Kommer svaren ind, så småt. Der er også lidt meget tekst. Ja. Yes. Og godt, vi lukker den her. Nu har alle svaret faktisk. Og så deler jeg resultatet med alle sammen. Og det er sådan fordelt lidt. Der er 60%, der svarer mangel på info om forandringer, tab af retninger og mening. Og der er også 60%, der svarer manglende muligheder for indflydelse. Hvor det altså er tæt kontrol, og så er der mange involvering. Generelt måske, der er måske lige kortet noget af. Usikkerhed om forandringer gør, at jeg mister mit job, det er der ikke nogen, der er bekymret for. Og så er der mange prioritering mellem daglige opgaver og forandringsopgaver, 40% svarlig. Ja, og det er jo et meget kendetegnende resultat, hvor man kan sige, at det der med kommunikation og information, Det er super, super vigtigt, og der skal vi som forandringsledere jo forstå, at vores aller vigtigste opgave under en forandring, det er i virkeligheden at tale med folk og stille den information, vi har til rådighed. Og så skal man også være opmærksom på, at mange gange så mister de mennesker, som er en del af forandringen, de mister midlertidig hørelse, så derfor må ting gentages igen og igen. Vi må sørge for, at det findes både på skrift og bliver kommunikeret verbalt, det bliver kommunikeret på ølkassemøder og samlet for hele afdelingen og hele organisationen. Men der er også teammøder, hvor de samme ting skal gentages og gentages. Og så må man også, som jeg sagde tidligere, jo som leder sige, det her ved vi godt, I vil have information om. Beslutningen er ikke taget, vi kan ikke sige noget. Vi kan sige, hvornår vi tænker, at beslutningen bliver taget, og I skal blive de første, der for det at vide, fordi det vil altid være sådan en skisma mellem, hvad man som medarbejder har behov for, og hvad ledelsen egentlig kan melde ud. Altså typisk for eksempel i forbindelse med en outsourcing, der har prøvet selv et antal gange, så er det jo sådan, at medarbejderne, nu var der så ingen, der kunne være urolig for, om de mistede deres job, hvilket jo er super godt, men man kan sige, at medarbejderne starter sådan set nedefra og siger, har jeg et job, hvad bliver min løn, hvem bliver min chef, hvor skal jeg sidde? Og ledelsen kommer og siger, nu har vi lavet det her strategiske samarbejde, og så finder vi ud af alle detaljerne længere henne. Og det er to modsatrettede behov, som kan være svært at få til at harmonere. Og derfor så bliver mellemlederens rolle der meget vigtigt. Nummer to, det var manglende muligheder for indflydelse, altså tab af kontrol. Og så var der også det der manglende involvering. Og det er jo fordi, at vi som mennesker har behov for at finde ro i at have den der fornemmelse af at have kontrol. Så er det Woody Allen, som engang er citeret for at have sagt, at jeg lå der og sov i min dejlige varme seng, og så pludselig vågnede jeg op og var en del af nogen andens plan. Så vi er som sådan ikke imod forandringer, men vi er imod at blive forandret.
Og det synes jeg er en rigtig vigtig skillen, fordi det er der følelsen af manglende kontrol kommer ind. Og der vil jeg snakke lidt senere om involveringstrappen, som er sådan et værktøj til, hvor man kan sige, jamen hvor kan vi involvere, i hvor høj grad kan vi give medarbejderne indflydelse på det ene eller på det andet, og hvor kan vi søge deres input. Det er selvfølgelig ikke alting, at alle kan få indflydelse på, og så må man kommunikere det, men der kan være noget, de kan få indflydelse på. Så det er ikke sikkert, at de kan få indflydelse på, hvilket system vi nu køber, eller hvilken strategi vi skal køre, men det kan være, at de kan få indflydelse på, hvordan bliver det implementeret hos dem? Hvordan skal træningen foregå? Og der skal man altså ikke undervurdere den der fornemmelse, som involveringen i den del af det kan give, for det giver den der tryghed og den der fornemmelse af, at jeg er i kontrol, og det er en følelse, som vi alle sammen har behov for. Jeg gør det sådan her. Godt. Og det er bare den der. Godt. Ja, som udgangspunkt, så er der 7 gode råd. Som leder, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at I doserer forandringerne. Vi kan tåle rigtig mange forandringer, og rigtig mange mennesker er faktisk ret forandringsrobuste. Men doser dem. Prioriter mellem dem. Det kan ikke bare blive ved og blive ved og blive ved. Sørg for at skabe nogle robuste fremtidsbilleder. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi mennesker har den der fornemmelse af mening. At vi gør en forskel. Der er mening i galskaben, når vi går på arbejde. Når vi mister den der fornemmelse af den der dybere mening med det, vi laver, så bliver man stresset, så kan man føle sig stresset. Kommunikér beslutninger og vilkår, altså hvad er et vilkår, hvad kan man ikke få indflydelse på, hvad er bare et grundvilkår, og hvordan ser indflydelsesfæren ud, hvor er det, der er muligheder for involvering og indflydelse. Bevar samtidig et stærkt fokus på driften, altså hold fast i, at vi har stadigvæk nogle kunder, der skal betjenes eller serviceres, vi har stadigvæk nogle borgere, som skal have den service, de er vant til at få, osv. osv. Det er det der med, at fokus på driften er en god balance, så man indimellem kan få lidt ferie fri for forandringen. Det kan godt være, der er en lang beslutningsproces, men lad være at melde noget ud alt for tidligt. Men sørg for, at selve implementeringen bliver så kort som muligt, så den der tidsperiode af usikkerhed bliver kort. Og spørg ud i organisationer og involver, hvor det er muligt, indflydelse, involvering og input. Og så sørg for også at skabe tid eller rum for refleksion, og det kan man typisk gøre på teammøderne, hvor det er okay at sidde og kaste bolde op i luften og spørge de dumme spørgsmål og spørge hinanden og sidde og reflektere lidt over, hvad med det og hvad med det. Fordi hvis vi ikke skaber tiden til de her ting i forandringsprojektet, så spilder vi tiden senere, fordi der kommer alt for meget larm og alt for meget modstand. Så det er rigtig, rigtig vigtigt som forandringsleder at prioritere den her tid. Når vi snakker indflydelse og vilkår, så plejer jeg at bruge den her spejlægsmodel, hvor man kan sige, at der er det, vi har indflydelse på, det er inde i blommen. Og så er der viden, som er der, hvor jeg ikke har indflydelse. Og viden repræsenterer det, der er vilkår. Det kan jeg ikke påvirke. Men der er det smarte ved spejlægget, hvis man stikker en gaffel ind i blommen, så sker der det, at æggeblommen langsomt flyder lidt ud. Så hvis vi kan få medarbejderne aktiveret inde i blommen, altså i indflydelsesfæren, så vil det faktisk også påvirke og være med til at øge deres indflydelsesfære, så den øges lidt. Så det kan være et vigtigt sprog at bruge det her spejlæg og sige, at der er noget, der er et vilkår. Vi kan godt diskutere det, men det er et vilkår. Og så længe vi bliver ved med at sidde og fokusere på det, så dræner det for os for energi, og vi kommer til at føle os som ofre uden for kontrol. Lad os prøve at flytte diskussionen ind i blommen, altså der, hvor vi kan få indflydelse, hvor vi har en eller anden form for kontrol på noget af det. Fordi det giver energi, og så kommer vi til at føle os automatisk som spillere. Jeg tænker, vi laver en poll til, så jeg tænker, I skal lige tænke på det sidste forandringsprojekt, som I selv har været involveret i. Og der spørger vi så lige til nogle forskellige ting, yes. Som Fabian lige tager op nu. Og det kommer op her. Jamen, tænk på det sidste forandringsprojekt, du selv har været involveret i. Kommunikationen har været god og tilstrækkelig. Har været god, tilstrækkelig og i rette tid. Og så kan du så svare ja, nej, eller ved ikke. Så det er en forholdsvis hurtig poll. Vil I køre?
tager lige de sidste 5 sekunder. Så vi kan se svar. Yes. Sådan, så lukker jeg den her og deler resultatet. Ja, og ikke overraskende, så siger flertallet nej, det har den ikke. Den har ikke været god, den har ikke været tilstrækkelig, den har slet ikke været i rette tid. Og det her, og så er der så også rigtig mange, der siger, ja, den har faktisk været god. Og det er selvfølgelig også, fordi der er rigtig mange forandringsledere, der er blevet bedre til det her og tager kommunikationsdisciplinen mere alvorligt. Men det siger noget om vigtigheden af, at vi som mellemledere og forandringsledere rent faktisk giver tid til at sætte sig ned og spørge medarbejderne om, hvad er det egentlig, du har behov for at få at vide? Hvor er det, din uro er? Fordi hver gang vi kommunikerer et eller andet, så er det super, super vigtigt, at vi sikrer, at kommunikationen er blevet modtaget. Altså dels er der det der med, at man kan komme til midlertidigt og lide af døvhed. Man kan ikke høre, hvad der bliver sagt, fordi man er så optaget af det, der skal ske. Men der er også det der med, at det hører, der afhænger af øret, der hører. Så der skal altid være sådan nogle feedback-mekanismer, for eksempel på teammøder efterfølgende, hvor teamlederen eller mellemlederen spørger til, jamen, hvad hørte du, og hvor tingene så bliver gentaget, og hvor man så også spørger om, jamen, hvad hørte du ikke, som du egentlig godt kunne have tænkt dig at høre? Og så tager dialogen om, når grunden til, at der ikke bliver sagt noget om det, det er så, fordi den beslutning kan først tages senere, eller den er afhængig af nogle andre beslutninger, eller hvad det kan være. Men have dialogen om, hvad er det, de meget gerne vil høre noget om. Fordi det gør det mere ok for alle parter, at det er ikke alt, vi kan kommunikere her og nu. Den gode forandringsproces, det her er jeg bare ikke så god til, Fabian. Jo, der kom den her. Det er i virkeligheden den, der indeholder de her tre processer. Altså god kommunikation, og husk, det er en dialog, og husk, der skal altid være en feedback-mekanisme. Og det kan jo være, at man sender en poll ud, eller et spørgeskema, eller hvad ved jeg. Det kan også være en efterfølgende dialog i nogle mindre grupper, i nogle andre fora, for at tjekke, om kommunikationen er blevet modtaget, som den var tænkt. Så er det der, hvor vi har en bevidst strategi for, hvordan vi involverer medarbejderne, hvor de kan blive involveret, og hvordan de kan blive involveret. Og så er det der, hvor vi stiller op med den fornødne støtte og den fornødne kompetenceudvikling. Og når vi snakker kompetenceudvikling, så handler mange forandringer i virkeligheden mere om adfærdsforandringer end nødvendigvis tekniske kompetencer. Det kan godt være, at der også skal være noget træning i, hvis det er et system, der skal implementeres, i selve systemet. Men det, der er det aller vigtigste, det er i virkeligheden at få identificeret, hvad er det for en adfærd, vi forventer af vores medarbejdere efterfølgende. Fordi det er der, det lange seje træk kommer. Det er oftest der, vi oplever modstanden. Og man kan jo bare åbne aviserne i de her dage om et stort kendt system, hvor at ja, det forlyder, systemet er dårligt, og nogen ikke kan lide det, nogle personalegrupper kan ikke lide det. Men i virkeligheden handler det om, at vi nu forventer en anden adfærd, end man hidtil har forventet af de her medarbejdergrupper. Og når man ikke har taget den dialog, og når man ikke har trænet dem i den der adfærdsændring, og de ikke har været involveret i en diskussion om, hvordan skal den nye adfærd se ud, så kommer systemet til at blive installeret, men ikke implementeret før om rigtig lang tid. Nogle af problemerne skyldes, at ledelse og medarbejdere ofte har forskellige fokus og på en måde befinder sig i forskellige tidszoner. Så der kan være en ledelse, der i lang tid arbejder med en eller anden forandring, og så tager de beslutningen. Og deres fokus er på det, der ikke fungerer i nuet, altså i dag, og på alt det gode, som kommer med det nye. Og så går de ud og kommunikerer det, et big bang, nu skal vi det ene, eller nu skal vi det andet, nu skal vi have et nyt system, eller nu skal vi lægge sammen, eller nu skal vi outsources, eller have en ny strategi, eller vi skal flytte, eller hvad ved jeg. Medarbejderne, der sidder og hører det her, de har fokus på alt det gode, der fungerer i dag. Og det de mister, og har fokus på det negative ved fremtiden, det de ikke forstår, det de kan være bange for, om de kan. Det, de kan være i tvivl om, den bekymring, de kan have om kerneopgaven, har de husket det ene eller det andet.
Og på den måde så er det tit sådan, når vi kommunikerer om forandringerne, at ledelsen er i en tidszone. Så det her er det klokken 3 Central European Time, men medarbejderne er i virkeligheden lige vågnet op, ikke? Og det er 9 a.m. East American Time. Og det gør, at vores kommunikation kan være lidt ude af trit. Så den der øvelse med at kigge på, hvad er det dårlige nu? Hvad er det gode ved nu? Hvad er det dårlige i fremtiden, og hvad er det gode i fremtiden? Det her kan være en vigtigt, det er et værktøj, som kan være rigtig godt at bruge i teams og i afdelinger, som supplement til, at lederen angiver retningen. Nu har vi besluttet, at vi skal have det her værktøj, vi skal have det her system, det er det, vi skal implementere. Vores topledelse har stået og sagt noget om, hvorfor vi skal gøre det, hvad det er, man vil opnå, og hvad er alle fordelene. Og vi gør det af de og de forretningsmæssige grunde. Men derudover kan det være en god idé at have en mere detaljeret dialog, hvor man faktisk arbejder med det her værktøj nede i teamet og siger, jamen hvad ser jeg negative ting ved nu? Hvad ser jeg positive ting ved nu? Hvad ser jeg negative ting fremover? Og hvad ser jeg positive ting fremover? Fordi altså, bliver de involveret i den her proces, og de får tid til at catche op tidsmæssigt til ledelsen. Og man kan sige, at forandringens pris, det er det, der står i boks 1 og 2. Det er altså det gode, som findes nu, som man mister, og det dårlige i fremtiden. Så det er sådan bare sådan et lille værktøj, som kan være et godt værktøj for en forandringsleder og en mellemleder, at tage den her dialog og tage sig tid til den her dialog med medarbejderne. Og man kan jo lave en stor plakat og sætte op på væggen, og så kan de få nogle gule post-it, og så kan de jo sætte alle deres ting på. Og så kan man tage en dialog af, hvordan ser billedet ud. Så jeg håber, det her giver mening. Så det her er altså et supplerende værktøj, og det her er sådan et stressreducerende værktøj, fordi de mennesker, som bliver involveret i forandringen, får mulighed for at sætte ord på deres bekymringer, og også sætte ord på, hvad det er, de er kede af, de skal forlade. Og lederen får mulighed for at gentage, hvad er det, vi søger hen imod, hvad er det retningen er, hvorfor gør vi egentlig det her, hvad er fordelene ved det. Der er slet ingen tvivl om, at vi som ledere er rollemodeller, og det er ligesom forældre. Jeg ved ikke, om I har børn, jer der sidder på, men de af os, der har børn, ved, at vores børn gør, hvad vi gør, de gør ikke, hvad vi siger, de skal gøre. Og derfor så kigger medarbejdere også på forandringsledere og mellemledere, og de kigger på deres engagement i projektet, for at se, om de ser positivt på forandringen. Og derfor så skal man bare som leder være opmærksom på, at selvom man selv synes, det her det er godt nok svært, eller det har jeg måske ikke lyst til, eller jeg havde ellers set en anden beslutning, så har man altså en ledelsesmæssig opgave med udad til at få signaleret, at man tror på projektet og har engageret sig i det. Fordi man kan altså skabe virkelig store problemer i organisationen, og det skader i virkeligheden mere medarbejderne end gavner at se lederens tvivl. Og så må lederen gå hen i sit lederforum, eller gå op til HR, eller gå til sin nærmeste leder og brokke sig der, eller snakke om sin egen usikkerhed. Så lederens engagement bliver afspejlet i måden, som medarbejderen bliver involveret på, der hvor det er muligt. Om de får kommunikeret igen og igen om forandringens fordele og deler deres viden. Om de i deres egen adfærd signalerer, at de er positivt indstillet og arbejder aktivt hen mod forandringen. Om de taler med den enkelte medarbejder om, hvor er medarbejderen i forandringen? Hvad er det, der gør, de urolige? Hvad er de urolige for? Og at de forstår at prioritere medarbejderens ansvar eller opgave og arbejdspres i forhold til, hvad daglig drift. Og hvad er forandring? Og så det der med at fastholde fokus på kerneopgaven. Vi har nogle borgere derude, der skal betjenes. Vi har nogle kunder, som vi skal yde service til. Når vi snakker modstand, så skal man være opmærksom på, at modstand er meget, meget sjældent udtryk for manglende loyalitet. Men oftest udtryk for, at man forsvarer ens forståelsesramme. Og modstanden, hvis man går ned og undersøger, hvad ligger bag modstanden, hvad motiverer modstanden, så kan det være angst for nye og ukendte krav, det kan være tab af privilegier, frygt for at miste kontrol, bekymring, som jeg sagde, for kerneopgaven, værdimæssig uoverensstemmelse osv. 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 Hvad mener jeg med det der med, at det er forsvar ens referenceramme? Jo,
I enhver kultur, så er der nogle definitioner af, hvordan ser succes ud i den her organisation. Så kulturen definerer, hvordan succes ser ud. Og det ved vi. Det behøver ikke være skrevet ned, men vi ved som medarbejdere og ledere, når jeg gør de her ting, når jeg agerer på den måde, så er det succesfuldt. Og når man så ligesom følger de kriterier, og jeg gør det, der skal til, så definerer det så, hvem der har succes. Så har jeg succes. For nu har jeg gjort det, der blev forventet af mig. Nu har jeg opført mig på en bestemt måde. Jeg har haft en bestemt adfærd i nogle år, og derfor har jeg nu succes. Og så kan det være, at jeg bliver forfremmet som leder, eller specialist, eller noget andet. Og så vil der være en forventning om en tilbagebetaling. Fordi nu har jeg jo gjort alt det, der skulle til, så må jeg jo blive leder, jeg må blive nøglemedarbejder, jeg må blive specialist, jeg må blive involveret, jeg må blive hørt til. Nu kommer man så med et forandringsprojekt, der siger, husk, forandring handler næsten altid om daglig adfærd. Systemet er ikke målet, det er et middel. Det handler om ændring af den daglige adfærd. Nu skal vi til at gøre noget andet, fordi systemet er bygget op på den her måde, eller vi skal til at samarbejde med nogle andre, eller på nogle andre måder. Kommer man så omdefinere kriterierne overnight for, hvordan ser succes ud i den her organisation? Og det vil sige, at der er så en risiko. Hidtil har jeg synes, at jeg var en af dem, der havde succes, for jeg gjorde jo, hvad der blev forventet af mig. Pludselig kan jeg være bange for, om jeg har succes. Kan jeg finde ud af det der nye? Har jeg overhovedet den fornødne kompetence? Jamen, jeg mister jo privilegier ved det her. Og så har jeg siddet med den der forventning om tilbagebetaling, og den får jeg pludselig ikke. Så er der ikke noget at sige til, at jeg forsvarer mit referenceramme. For min referenceramme er de der uspecificerede succeskriterier, jeg har gjort mit yderste for at leve op til. Jeg har opført mig på en bestemt måde. Så er der ikke noget at sige til, at jeg bliver bekymret. Og det kommer så ud som modstand. Men hvis man ser på modstand på den her måde, så kan man forhåbentlig som leder lade være at se sig så sur på det, lade være at blive så træt på det, og i stedet for prøve at se bagom og forstå, hvad er det egentlig, der ligger bag? Hvad er det for en bekymring? Hvad er det for et verdensbillede? Hvad er det for en referenceramme, der ligger bag ved den her modstand? Jeg vil gerne give et eksempel. For nogle år siden var jeg med, da der var nogle finansielle virksomheder, der skulle outsource en række medarbejdere til et nyoprettet selskab, som varede de her finansielle virksomheder. Og så skulle der jo, nu skulle alle sammen køre eller gøre udføre opgaverne under det her fælles brand og det her nye navn. Og det var en stor omvæltning for de her medarbejdere. Og der stod de to nyudnævnte direktører, som skulle kommunikere og fortælle de her medarbejdere, de havde indkøbt nye uniformer til dem med det nye logo og det nye brand. Og der sad så, jeg ved ikke, en stor gruppe medarbejdere, der sad sådan her. Og så ikke just forandringsparate ud. Så stod de der og sagde, jamen, og så har vi indført nogle poloshirts. Og der var ingen reaktion, og de kiggede bekymret over på mig. Og det var sådan tydeligt, at de tænkte, modstand, og nu må de bare se at komme ombord. Hvornår kommer de ombord på bussen, ikke? Og perronen kommer ikke til at køre. Men så var der en af de her medarbejdere, der rakte hånden op, og så sagde han, jeg vil bare lige spørge, om I har indkøbt poloshirts med lange ærmer. Og jeg bruger altså det eksempel, fordi jeg elsker det. Og mens han sagde det, så rullede han så langsomt ærmerne op på sin trøje. Og så sagde han, I kan jo nok se, at hvis jeg kommer ind i nogle nye bankfilialer med de her tatoveringer, i nogle filialer, hvor de ikke kender mig på forhånd, fordi i min gamle bank, der hvor jeg kom fra, der kender de jo mig, der ved de, hvad jeg hedder, de kender mit ansigt. Hvis jeg nu kommer ind et sted, hvor de ikke kender mig, hos en kunde med sådan nogle tatoveringer, fordi I har indkøbt kortærmede poloshirts, så kunne medarbejderne blive bange, og de kunne tro, at jeg var en af de grimme drenge. Han var bekymret for kunden. Han var bekymret for kerneopgaven. Udadtil, så var det enormt træls, ikke? Fordi han sad jo bare der og var negativ. Nej, han var ikke negativ. Så prøv at forstå, hvad er det for en referenceramme, der ligger bagved, og så gå i dialog om det. De er også med til at gøre noget ved stressen.
Modstand overkommes primært gennem de tre i'er. Fordi gennem de tre i'er, så er det, at vi får den der fornemmelse af, at vi genvinder kontrol og reducerer modstanden. Det er indflydelse, input og involvering. Medarbejderne behøver ikke at kunne lide forandringen, men hvis de får mulighed for at få indflydelse på, hvordan forandringen implementeres, så vil man reducere modstanden og dermed stresskilden. Så vi har lavet en ny poll. Yes. Og det er den her. Det er simpelthen samme spørgsmål. I skal tænke lidt over de sidste partnerprojekter. Ja. I de sidste 5 år. Og så har vi så et spørgsmål, der er et ja-nej ved ikke her. Og ja. Er medarbejdere og ledere blevet involveret og har fået indflydelse, hvor det har været muligt over de sidste 5 år i forandringsprojekter, som I har været med i? Og vi giver jer lige igen her noget tid til at svare. Lige de sidste 5 sekunder. Godt. Og så gør jeg sådan her. Jeg lukker nu, og så deler jeg så resultatet. Og der kan I se det. Ja, og der kan man se 56% svarer nej. 33 svarer heldigvis også ja. Så noget sker der. Men 56% svarer nej. Og det siger noget om, at der altså har været en hel masse modstand, uro, følelse af stress, som man kunne have undgået. Et af de værktøjer, jeg frygtelig gerne vil vise jer, det er på den næste slide. Og det er så det her. Det er involveringstrappen. Og involveringstrappen siger noget om, at der kan være dele af forandringen, hvor vi er i fortæl-mode. Altså det kan være, at vi fortæller, at nu har vi besluttet at tage det her nye system ind. Vi har besluttet, at vi nu outsourcer medarbejderne til en eller anden IT-leverandør. Vi har besluttet, at vi skal flytte til en anden adresse. Vi har besluttet til det ene og det andet. Det er svært at lave involvering der. Man kan fortælle, og så kan man bede om at få noget feedback, tjekke feedbacken, så man forstår, om budskabet er forstået, herunder også, hvad er fordelene ved det, hvorfor gør vi det her, hvad er guleroden derude. Så er der noget, man skal sælge i sit projekt. Og det kan være, at man skal måske sælge ideen om det nye, det gode. Og der kan det være en god idé at få lavet den der forandringsbalance, som jeg viste tidligere, nede i Teams'ene. Og så lave nogle øvelser på lidt større niveau, afdelings- eller selskabsniveau, hvor man så sælger budskabet og understreger og arbejder med, hvor er det egentlig, der kan, hvor er det, det her kan bringe os ind, og måske involvere medarbejderne i og fortælle den gode historie. Det kan de jo godt være med til, selvom de ikke kan være med til at beslutte, om det skal ske eller ikke skal ske. Så kan de blive involveret i det, der hedder aftest. Og det kan selvfølgelig være noget IT-test eller systemtest, men det kan også være at afteste for eksempel den kommunikation, man vil sætte ud til kunderne. Det kan være, at man aftester, hvordan træningen skal foregå. Det kan være, at man laver nogle pilotforsøg, eller det kan være, at man forsøger at rulle det ud i en afdeling, ser, hvordan det går, får medarbejdernes feedback, som man så bruger til at forbedre de næste udrulninger. Så kan der være nogle ting, hvor man kan konsultere. Altså hvor man i virkeligheden kan udpege nogle medarbejdere, som man kan spørge, er det en god idé at gøre det på den her måde, eller har I nogen idéer til, hvordan man kunne gøre det endnu smartere? Har I nogen idéer til, hvordan vi skal italesætte over for brugerne? Har I nogen idéer til, hvordan synes I, vi skal indrette kontorerne, det nye sted, vi skal være, osv. osv. Og det vil sige, det øverste trin på trappen, det er i virkeligheden der, hvor man kan samskabe. Og det er der jo mange steder, man kan. Mange organisationer har jo både arbejdsmiljøorganisationer, ESU osv. Men man kan også lave nogle open space møder, hvor man stiller nogle spørgsmål op, og så arbejder hele gruppen simpelthen på at komme med nogle svar, som man så bruger i sit forandringsprojekt. Og i virkeligheden kan man sige, at hvis det er en sammenlægning, så kan man sige, jamen, man kan fortælle beslutningen, man kan fortælle tidsplan, man kan fortælle status, man kan selvfølgelig også fortælle, hvorfor gør vi det her, hvad synes vi er det gode. På det sælgende plan kan man kommunikere om synergi og retninger,
Og man kan få noget feedback fra medarbejderen om, om yderligere fordele eller ting, de kan være bekymret om. Så kan man lave noget aftestning. Man kan udpege nogle forandringsagenter, som man blandt andet kan bruge til at teste kommunikationen på, som man kan bruge til at teste forskellige løsninger på osv. osv. og få noget feedback på dem. Så kan man have noget dialog med de enkelte teams om udfordringer og fordele, så man kan konsultere med medarbejderne og inddrage dem i. Fortæl os lige, om der er noget, som I er bekymret for, som vi kan se, noget vi skal tage høje for. Og så kan man samskabe for eksempel i designet af de nye samarbejdsprocesser, hvor man kan involvere medarbejderne i, jamen vi forestiller os, du er i den her del af organisationen, er det, stemmer det overens med, hvad du laver i dag, eller synes du måske, du hører et andet sted henne, hvordan skal grænsefladen være til den anden afdeling, osv. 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 Så sådan kan man altså arbejde med den her involveringstrappe i forhold til sit projekt, så man kan tage sit projekt og sine projektfaser, og så laver man sådan en plan for, hvad er det, vi fortæller, hvad er det, vi sælger, hvad er det, vi tester, hvad er det, vi konsulterer, vi samskaber. Og altså, hvis man gør det, så er man jo sikker på at få lavet nogle af de her konsulterende og samskabende aktiviteter. Og der tror jeg, man skal passe meget på som forandringsleder eller projektleder. Så sidder man der, man har sit mål, og det tager i virkeligheden tid, og det er dødbesværligt, og kunne vi ikke bare komme derud af, for hvad slutningen er taget. Hvis man ikke tager den tid her, så spilder man tiden senere, fordi så får man får installeret sit projekt, man får installeret sin forandring, man får ikke implementeret den, fordi der er ikke skabt ejerskab til den. En anden ting, der er vigtig at kigge på, det er det der med, at når vi kommunikerer med medarbejderne, så er det jo ikke one size fits all. Og jeg har lånt det her, den her plakat fra et firma, der hedder Culture Care, og de har den her forandringsbus, hvor man kan sige, at man kan i virkeligheden opdele medarbejderne i nogle forskellige grupper, der er dem, der farer op og innovatører og tager rettet og er med på den værste. Og så er der sådan nogle tidligere tilsluttere, som måske ikke har lyst til at tage rettet, men som godt kan se det positive, men som gerne vil have lov til at stå lige bagved. Og så nede i midten, der er de der følgere, de ser lidt mere bekymrede ud, hvis man kan se det på sliden. Og det er dem, der har de gode spørgsmål til kerneopgaven, det er dem, der har oprigtigt bekymret og som forsvarer deres referenceramme. Og så er der terroristerne, det er dem, som modarbejder, forsøger at stoppe busset, forsøger at underminere forandring og bliver ved og bliver ved. Og det er så forskellige måder, man skal arbejde med de her grupper. Den store figur i midten, det tager udgangspunkt i Adidas, og den viser bare, at vi er forskellige som mennesker, vi er forskellige typer. Så afhængig af, om vi er P'er eller E'er eller A'er eller I'er, så skal vi som forandringsledere altså kommunikere forskelligt til de her forskellige grupper. Fordi man kan sige, at P'erne vil typisk spørge, altså producenterne, dem der er røde i mange af de her profilanalyser, man kan lave, de vil typisk spørge, hvad skal forandres. De vil være interesseret i planlægning, og om planerne holder osv. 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 De gule, de spørger typisk, hvorfor ikke. De får mange andre idéer, og de vil gerne være involveret i det kreative. De blå, de spørger, hvorfor. Og de kan være bekymrede, har vi nu husket den detalje, har vi husket den detalje. Og de vil sådan set gerne være med til at finde ud af, hvordan gør vi det her konkret. Og så de grønne, de spørger typisk, hvem? Hvem påvirker det her? Hvem bliver påvirket på hvilken måde? Og de vil typisk have det fokus på det menneskelige helhedsaspektet. Så når vi kommunikerer vores forandringskommunikation, så skal vi altså arbejde med, at vi mennesker er forskellige. Hvis vi gør det, så har vi en meget større chance for at få involveret folk på den rigtige måde. Vi har en meget større chance for at minimere stressen. Der er selvfølgelig mange andre værktøjer, man kan. Man kan også lave sådan en mit største håb og min værste skræk, hvor man nede i teamet arbejder med og identificere, hvad er det, jeg håber, der sker med den her forandring, men også identificere, hvad er det, jeg frygter, der kan ske med den her forandring. Og så snakke om, jamen, hvor realistisk er det her? Tror vi, at de der skrækscenarier, som vi kan opstille, er realistiske?
Og hvis vi tror, at de er realistiske, hvem kan vi så sætte til at arbejde med de her udfordringer? Og det kan jo være, at vi kan sætte, der er noget, der skal til ledelsen, der er noget, der skal på individniveau, der er noget, der skal på afdelingsniveau, og der er noget, der skal på organisationsniveau, altså til SU eller nogle andre. Så der er også nogle måder, man kan prøve at identificere nogle af de her ting. Og det, jeg bare vil sige sammenfattende her til slut, det er i virkeligheden, der er masser af værktøjer derude. Det, jeg tror, der er den største hurdle, det er, at vi som forandringsledere tit ikke har tid til det der, eller ikke får prioriteret det. Men hvis vi vil minimere stressen, og hvis vi vil sikre os, at implementeringen går så hurtigt som muligt, og vi ikke bare får installeret vores forandring, så tror jeg bare, det er en nødvendighed, at vi tager tid til nogle af de her aktiviteter. Det sidste, vi har brug for midt i vores forandringer, det er mennesker, der melder sig syge med stress, eller som smitter de andre, fordi de selv er frustreret og stresset. Så involvering, indflydelse og input, hvor det er muligt, lægge en bevidst strategi og tage tid til at tale med menneskerne. Ja. Yes. Ja. Så gør vi sådan her, så ved jeg, at det er tid til spørgsmål. Så jeg vil sige, at jeg ikke får nogle spørgsmål endnu. Vi kan lige gå sådan her, så har vi et fint spørgsmål, så kan jeg se. Ja. Så kan jeg se det. Jeg tænker, at klokken er ved at være 4, så hvis I vil, så kan I lige nå at stille et spørgsmål. Ellers så tænker jeg, at jeg har et, jeg gerne vil stille dig. Du snakkede meget kort, nævnte noget, der hedder forandringskultur. Så tænker jeg, er det noget, du kan måske sige lidt mere om, hvordan man får skabt sådan en forandringskultur? Ja, altså det gør man jo blandt andet ved at skabe nogle traditioner for, hvordan implementerer vi forandringer her hos os. Så man får skabt nogle kollektive erfaringer om, at vi som medarbejdere og ledere kan med rette forvente at blive involveret på de her og de her måder. Fordi hvis vi har den der forventning og viden om, fra tidligere forandringer i organisationen, at vi vil blive involveret længere nede, så er det meget lettere at købe præmissen om, jeg kan ikke få indflydelse på, om vi skal eller vi ikke skal. Så man kan sige, jo mere bevidst vi arbejder med det her, jo mere planlægning vi egentlig laver omkring, hvordan vil vi involvere folk, og hvornår, og hvad kan de blive involveret i, så får man skabt en kollektiv erfaring om, at sådan gør vi tingene her. Og så tror jeg sådan så også, der sker det, at så får vi også langsomt, men sikkert øget medarbejdernes forandringskapacitet, for så vil det ikke være så truende. Ja, nu ved jeg godt, vi snakker lidt om det her med stress, men jeg tænker på en ting, så sådan noget som, hvis man uddeler ansvar nogle gange i sådan nogle forandringsprojekter, er det godt eller dårligt? Øger altså, det den arbejdsbyrde? Ja. Eller? Ja, det kan sagtens øge arbejdsbyrden, men altså, jeg går altid ud fra, eller så udgangspunkt i, at hvis man overhovedet kan, så skal man udnævne sådan nogle forandringsagenter, ja, som kan ligesom strække ledernes og forandringslederens egne ressourcer og kapacitet. Mm. Og dem skal man involvere i de ting, de kan blive involveret i, og så skal man gøre dem ansvarlige for at gå ud og sælge det i organisationen, og gå ud og lave noget ko-kreation ude i organisationen. Det kan være, at man kan give dem ansvar for nogle udfordringer, nogle af de der udfordringer, hvis man laver den der mit største drøm, mit værste håb, jamen så kan man give dem ansvar for at gå ud og arbejde med nogle af de der skrækscenarier. Så ansvar er i min optik lige med involvering, og når jeg genvinder min fornemmelse af kontrol, så virker det godt. Plus vi får skabt nogle flere rollemodeller, som går rundt derude og er forhåbningsfulde og ser fremad til det og glæder sig, og det spreder sig som ringe i vandet. Super, tak for det. Jeg har ikke fået nogle spørgsmål ind, og jeg tænker faktisk, nu er klokken blevet lidt over 5, så hvis vi ikke har flere spørgsmål, så synes jeg egentlig, vi skal runde af og sige tak for, at I var med i dag, og tak til dig, Bente. Og jeg vil lige sige til sidst, at I får selvfølgelig lidt mere information omkring blandt andet netværket, og så kommer der en videooptagelse af det her også. Men ja, tak til dig. Velbekomme, tak fordi I måtte komme.